Vellev Stadion i det midtjyske lagde græs til JM-finale i mesterrækken for U16-drenge tirsdag den 20. juni. Opgøret stod mellem Dronningborg Boldklub og TST Fodbold. Begge mandskaber så frem til en spændende afslutning på en rigtig flot forårssæson. Jamen, det er lidt anderledes i dag, og det er sådan set helt tydeligt, fordi der kan jeg bare mærke efter ned i maven. Det suger lidt mere i dag, end det har gjort i turneringen. Det kan jeg godt mærke. Og det er fedt, at vi kan få lov til at være med i JM, at man går lidt ekstra ud af det. At man ikke bare står som rækkevind, og så er det der, og så rykker man op. Ja, det kan man selvfølgelig mærke, fordi man vil jo selvfølgelig gerne vinde. Blive mestre, hvis man kan kalde det på den måde. Så ja, selvfølgelig er det fedt. Altså, jeg synes, det er rigtig fedt, og man får lige lidt ekstra med her til sidst på sæsonen. Ja, det er også lige det der med, at man så kan man faktisk vinde noget mere, ikke? Det er jo luksus. Ja, det er altid godt. Begge hold havde blot 2 dage forinden været i forlænget spilletid i deres respektive semifinaler, så der var en del ømme stænger blandt de 26 spillere. Hvad kommer vi for? Men de ømme stænger var dog ikke til at få øje på, da først kampen blev fløjtet i gang. Der var svung i nærkampene, og spillerne diskede momentvis op med flot spil. Mange tilskuere havde taget turen til Vellev Stadion, og det var med til at skabe den helt rigtige JM-stemning. Aarhusholdet TST var farligst og kom ganske tidligt i kampen foran med 2-0 på denne flotte scoring. Kampen bølgede frem og tilbage, men især de hurtige TST-angribere skabte problemer for Dronningborg-drengene. Dronningborg-træneren følte sig nødsaget til et systemskifte undervejs, men mod slutningen af første halvleg var der fortsat tro på tingene. Ja, vi skifter lige et par mand her. Nu, vi startede jo med 3 nede bag i, det gik ikke så godt, så vi gik ned til en 4-bakkade. Ja. Det laver vi om igen nu her, så med 3 nede bagved. Nu får vi lidt medvind. Men lige umiddelbart inden pausen scorer TST Fodbold igen, så der står 3-0 til Aarhusholdet efter de første 40 minutter. Og på den anden side er TST-træneren ikke overraskende i bedre humør. Det er effektivt. Okay spil, godt duelspil, men vi er lidt for dårlige på andre boldene. Det må vi tage op, og så må vi være lidt mere kyniske nu her. Kampen fortsatte med at bølge frem og tilbage med gode muligheder i begge ender af banen. Og det var lige ved at blive rigtig spændende til sidst, da Dronningborg fik tilkæmpet sig et straffespark cirka 10 minutter før tid med stillingen 4-2 til TST. Den ellers så solide Dronningborg anfører brændte dog den gode mulighed. Og derefter æbbede intensiteten ud, og det blev ved de 4-2 til TST Fodbold. Og så kunne de grønklædte drenge ellers fejre, at JM-titlen nu er deres. Tillykke. Og jeg har også lige en t-shirt, I får lige om et øjeblik. Ja.